Så er vi nået dertil, hvor jeg tjekker ind på undervisningscenteret, inden der foregår 3 dage med undervisning heroppe. Så jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer, hvor jeg er blevet tjekket ind den gang. Jeg har været til et af timeværelserne, så dem af jer, der kunne finde på at leje det her område eller det her sted her til noget ferie, det kan jeg kun anbefale. Nu skal I se, hvordan det er. Tredje sal her. Så står der lidt om Portsgården. Fra tidernes morgen. Så kan vi lige komme ind her. Det er et af temaværelserne her, med en lille kontorarbejdsplads og fjernsyn. Og så er der værelse, soveværelse, påklædning, spejl, og så er der et lille garderoberum her, hvor man kan have sit tøj. Sidder med sveder, en lille ventilator og selvfølgelig et badeværelse herude. Så med spejl og brusniche og sådan noget. Så i år der kan man se ned til, der er sådan noget fællesrum for hvor kursisterne når man går ned og hygger sig. Og det over bagved er der et træningscenter, man kan låne, hvis man vil det. Så ja, nu fik I se, hvor jeg bor henne denne gang. Det var sådan set meget rart. Det var et lidt bedre værelse at få lov at blive indlogeret i denne gang. Så kan I have det godt derude, og så må I have en fantastisk mandag. Og en rigtig god uge. Hej hej.